lancerer Superkilen en revolutionerende nyhed, der reducerer antallet af reklamationer og øger din indtjening. Superkilen har på baggrund af hundredvis af tømmermesters erfaringer udviklet en helt unik størrelse trækile, der giver dig en masse fordele. Ingen spild af lønkroner, mindre brug af rundsav, langt hurtigere montage. Montagevenlige fyretræskiler fra Superkilen er blødere end elementerne og fikserer på én stor flade. Det giver færre skader, færre reklamationer og bedre økonomi. Hårdtræskiler, som mange tømrere selv skærer, er alt for hårde ved elementerne og giver ofte trykmærker, fordi de kun fikserer på en meget lille del af fladen. Det giver flere skader og flere reklamationer. Plastikkiler kan være svære at justere uden at sætte mærker i elementerne, og ofte skal plastikkilen hugges ud med et stemmejern før fugning. Med en kasse kiler fra Superkilen i bilen kan svendene koncentrere sig om effektivt at udføre deres arbejde. Fyretræskilerne fra Superkilen er blødere end hårdtræskiler, de er væsentligt længere end plastikkiler og kan dermed trinløst og skånsomt justere elementerne helt ned til 0,2 millimeters nøjagtighed. Superkilen findes i 2 varianter, vindueskilen og multikilen. Vindueskilen er den ideelle kile til montage af vinduer og døre. Med vindueskilen er det nu muligt at montere den komplette karm og dør uden at demontere selve døren under fikseringen. Multikilen bruges til tunge bjælke- og gulvopklodsninger. Køb Superkilen i dit lokale byggemarked eller kontakt os for at få oplyst nærmeste forhandler.